Lad os nu prøve at bruge AI Tutor til rent faktisk at løse en opgave skridt for skridt. Vi er logget ind her i Matematik Tutor. Vi har trykket på AI Tutor deroppe. Og så er målet egentlig bare at klikke her på det her plus og få lagt et billede ind af en relevant opgave og spørge AI Tutor med henblik på at få noget hjælp. Lad os prøve at gøre det. Jeg tænker, at jeg gerne vil have noget hjælp til den her opgave august 2025. Jeg vil sige, det er opgave 1 her. Jeg tager et billede af opgaven. Det gør vi her. Og det billede vil jeg gerne bruge inde i AI Tutor. Jeg klikker på plusset her og vælger mit skærmbillede, jeg lige har taget. Og så kan vi spørge her, hjælp gerne med denne opgave. Og nu er AI Tutor så at sige opdraget til ikke bare at give dig løsningen, men at hjælpe dig på vej at forstå, hvad det er for noget matematik, der ligger bag. Det skriver vi så. Jeg trykker Enter. Så får den noget. Ja, det er noget med, den handler om midtpunktet M af linjestykket AB, hvor vi kender koordinaterne for punkterne A og B. Så har vi nogle koordinater der. Kan du huske, hvilken formel vi bruger til at bestemme koordinatsættet til midtpunktet af et linjestykke, når vi kender endepunkternes koordinater? Nej, det kan jeg ikke rigtig huske. Lad os prøve at se en gang. Det er helt i orden. Så er det noget med, at den leder en på vej. Det er noget med et gennemsnit. Måske kan jeg huske noget med, at det er et eller andet med, man tager første koordinaten af den ene, første koordinaten af den anden, og så dividerer man med 2. Så får man et gennemsnit af de 2 første koordinater. Det er rigtigt. Og så noget tilsvarende med y-koordinaten. På den måde bliver vi lidt frem til en løsning. Hvis nu vi lige giver den lidt mere, det her med y-koordinaten, det er også noget med y1 plus y2 divideret med 2. Og hvis ikke man lige kan huske det, så må man jo spørge noget mere, få noget mere hjælp. Ikke? Nu siger jeg, er det ikke noget med det her? Jo, det var faktisk rigtigt, siger den. Og så giver den faktisk formlen her, og så kan vi sætte de ting ind her, og hvad får vi så? På den måde kan vi altså nu lave en løsning. Vi kan skrive en løsning op inde i en spejre, simpelthen at sige, nu bruger jeg nogle af de her elementer og bygger min besvarelse op der. Så pointen er ikke, at vi bare kan klistre det her ind i en spejre, men mere det, at man får faktisk en snak med AI Tutor. Man kan spørge om forskellige ting, hvis der er noget, man er usikker på. Hvorfor er det egentlig noget med et gennemsnit, det her, den formel, midtpunktet mellem 2 punkter? Ja, det kan man spørge AI Tutor om her. Vi håber bare, at I vil bruge det, blive lidt klogere på, hvordan man kan bruge AI Tutor hen mod eksamen. Det må ikke bruges til eksamen, men det kan jo være, at man kan bruge den i læreprocessen og blive klogere på den matematik, der ligger bag vores opgaver.